Jeg tror, vi har støttet SOS Børnebyerne i mere end 20 år. Vil du ikke sige det? Jo, det tror jeg. Jeg har svært ved at finde et bedre formål end børn i nød. En af de grunde til, at vi har støttet SOS Børnebyerne i så mange år, det er jo, at vi rent faktisk har set, hvor godt det virker. Og at pengene ikke bare forsvinder i et sort hul. De får mad, uddannelse, sundhed og kærlighed. SOS Børnebyerne er et af de steder, jeg har oplevet, hvor der er rigtig, rigtig godt styr på det. Folk, der ikke tror på det, de kan bare ringe, så skal jeg nok sige, at den er god nok. Bliv SOS-fader på sosbørnebyerne.dk.